Jeg er Camilla, og jeg er for at prøve at gøre Heartland Festival endnu mere økolokal. Det vil sige, at jeg vil vise dig, hvilke madboder, banketter eller langbordsmiddag, som bruger allerflest fynske økologiske råvarer. Lige nu står jeg ved langbordsmiddagen, som normalt bliver afholdt på Riverside på den anden side af Egeskov Slot. Der har været lidt sjov med vejret i dag, så i år er det flyttet. Det gør ingenting ved den helt magiske stemning, der er her. Christian Bøjlund, som er kokken her ved langbordsmiddagen, har sørget for mange måneder siden at planlægge sammen med Mathias fra Palshavegård, hvilke råvarer, der er mulige at få lige nu her. Det betyder, at vi får så lokal en menu som overhovedet muligt. Det betyder også for Mathias og de tre generationer, som bor der på Palshavegård, at der ikke er så meget tvivl om de når at få solgt de varer, de har dyrket, fordi de dyrker det, fordi det bliver bestilt lang tid i forvejen. Det er sindssygt god stil. Udover den lokale fynske mad, så kunne den her langbordsmiddag ikke eksistere uden de lokale kræfter, som er med til at skabe den. Det er 40 forskellige værter fra Faaborg Midtfyn Kommune, som har været med til at lave maden, som tager ting med hjemmefra, tallerkener, glas, due og alt det, der er med til at skabe hyggen her ved langbordsmiddagen. I år betyder det, at der er ca. 250 meter langbord, ca. 400 mennesker, der spiser her, og 40 værter, der er med til at bakke op om, at det her bliver en ekstremt god oplevelse for alle. Jeg er Camilla, og jeg er så glad for at kunne vise dig, at det rent faktisk kan lade sig gøre at lave et super godt og hyggeligt økologisk lokalt måltid, som her ved langbordsmiddagen. Så derfor vil jeg igen sige, spis med hjertet, støt lokalt og smag forskellen, og se så lige den stemning og den magi, der er her ved langbordsmiddagen på Heartland Festival.